Mine damer og herrer, jeg flytter lige lidt på møblementet, og så vil jeg glæde mig til at introducere de 3 næste gæster, som jeg vil bede om straks at komme nærmere. Skal de sidde ned? Ej, hvis du synes. Det kan de godt. Så sætter vi dem ned. Flytter vi det lige igen. Jeg skal byde velkommen til ingen ringere end tidligere statsminister i Danmark, Lars Løkke Rasmussen, som forhåbentlig har jeg ved at få en mikrofon på. Velkommen, Lars Løkke Rasmussen, og til Aaja Chemnitz Larsen, medlem af Folketinget for IA, og til Martin Lidegaard, formand for Udenrigspolitisk Nævn, radikal folketingspolitiker, tidligere udenrigsminister, etc. 3 mennesker, som i hvert fald her i landet vil være velkendte på mange forskellige måder. I må gerne sidde nede, I ser så formelle ud. Og jeg tror ikke, jeg vil bruge tid på min præsentation, og så alligevel for vores udenlandske gæster. Så vil jeg sige, at i kort form, in short, the 2 Danish parliamentarians here are probably some of the most knowledgeable when it comes to the kingdom or the commonwealth of the realm, as we say, the way that the Faroes, Greenland and Denmark are tied together. Very complex relationship, as you know better than any. And Aaja, of course, is født ind i mekanismen. Jo repræsentant for Grønland i det danske parlament. Og nu skal vi prøve at finde ud af, hvad det sundeste er for Grønland i de kommende årtier. Hvordan skaber man den vækst, som GE efterlyser, som erhvervslivet her drømmer om i Grønland, på sund og forstandig vis, ud fra den, ramme, som jo er den, der gælder i dag, nemlig rigsfællesskabet mellem Grønland og Danmark. Det kan godt være, at det rigsfællesskab ser anderledes ud om nogle årtier, eller ude i fremtiden engang, men lige nu, der har vi det rigsfællesskab, vi kender. Og det er udgangspunktet for det, vi skal tale om nu. Hvordan skal Grønland gebærde sig? Hvad skal der ske i Grønland? Hvad bør der ske i Grønland for at skabe økonomisk vækst? Og skal det foregå sådan i tættere samarbejde med Danmark, eller hvordan ser I det? Og nu peger jeg bare, fordi jeg lige står og glemmer, at jeg har aftalt en rækkefølge med mig selv. Lars, du starter. Okay. Ja. Så nu får de 3 hver 2-3 minutter til at give os deres tanker om, hvordan skal Grønland arbejde sig frem mod mere sund økonomisk vækst inden for det her rigsfællesskab. Lars Løkke Rasmussen. Tak for det, og tak fordi I måtte komme, og det er jo et vældig godt spørgsmål. Og måske også et, man som dansk politiker skal vare sig for at svare på, og det er måske en del af problemstillingen, at vi har fået opbygget en relation, hvor jeg selv engang imellem har en oplevelse af, at vi er for tilbageholdende i dialog med hinanden i sådan en lidt misforstået respekt. Jeg er varm tilhænger af rigsfællesskabet. Jeg er færøsk gift. Jeg ved, at andre ikke nødvendigvis er det. Men jeg har også det pragmatiske udgangspunkt, at uanset om man vil kæmpe for en grønlandsk statsdannelse, en frigørelse af Danmark eller ej, eller man som jeg ønsker at holde fast i rigsfællesskabet, så er det jo det samme, der skal til. Altså, der skal et mere økonomisk selvbærende Grønland til. Jeg synes måske, der har været sådan en tendens til, at man fra dansk side, medmindre man ligesom fra Grønlands side ville afæske sig muligheden for at blive selvstændig, at så var der ikke noget stort engagement og vice versa. Jeg synes, vi skal engagere os mere. Jeg har ikke været i Grønland nogle år på grund af corona og det, man kan kalde indtrufne politiske omstændigheder i Danmark. Så sidste gang, jeg var her, det var faktisk den 10. september 2018, da jeg sammen med Kiel Kielsen underskrev aftalen om det danske engagement i lufthavnen, som jeg tror får kæmpe betydning for Grønland. Og da jeg kom i går, og vi tog en tur rundt i byen med ekspertguide og så alle de her construction sites, så må jeg sige, at så bliver jeg sådan set grebet af en optimisme. Der er en fantastisk udvikling i gang i Grønland. Der er et kæmpe potentiale.
Og uanset hvordan man vender og drejer det med alt det, der sker derude, geopolitisk sikkerhed, Rusland, afsmeltning af isen, Kinas position, deglobalisering, så kommer Grønland, sådan som jeg ser det, på en eller anden måde i centrum. Bare for at trække en ting frem, altså deglobaliseringen kommer måske til at betyde, at der kommer en parathed til for eksempel i Europa at betale en slags sikkerhedspræmie for sjældne jordarter, hvis man kan sikre, at de kommer fra vores egen interessesfære. Så selvom der eventuelt måtte være en merpris på grund af logistik eller andet, så tror jeg, der ligger et kæmpe potentiale i Grønland. Så jeg er sådan set optimistisk. Og jeg synes, hvis jeg skal give et bud på, hvad der skal til, så er det helt klart, at der er jo et demografisk problem, der er et kapacitetsproblem, der er et kompetenceproblem. Det er noget, Grønland må tage fat i. Men jeg synes, vi skal samarbejde om det. Og jeg synes måske, at vi skulle lade være med at se så formalistisk på vores samarbejdsrelationer. Hvad er hjemtagende områder, hvad er ikke hjemtagende områder? Da jeg var statsminister, der forsøgte jeg på et rigsmøde at engagere Grønland og Færøerne i tanken om, at vi lavede en fælles pulje for at få nogle fælles frie ressourcer til at styrke kendskabet mellem de tre dele af riget. Det faldt nok mere i Tórshavn end i Nuuk, førte så til, at vi i et enigt folketing med også de 4 nordatlantiske medlemmer afsatte en 4-årig pulje til at understøtte udveksling, forskningssamarbejde og andet. Og måske de kunne inspirere. Altså jeg har tænkt lidt over, om jeg får nok ikke chancen for at efterprøve det i virkeligheden, men derfor kan man godt tænke. Jeg har tænkt lidt over, om man for eksempel skulle understøtte de årlige rigsmøder med et eller andet form for sekretariat eller en ny konstruktion, altså et dansk-grønlandsk færøsk udviklingsforum, så man fik et eller andet sted, hvor man kunne dykke ned i, hvad er det for nogle udviklingsmuligheder, der er, og hvad skal der til, og hvordan kan vi samarbejde om det i sektorfællesskaber, privat og offentligt, uden at have den der sådan formalistiske tilgang til, at det her kræver et grønlandsk initiativ, eller det kræver et dansk initiativ. Så det kunne måske være et konkret bud på en vej fremad. Og det kommer vi tilbage til om cirka 6 minutter. Aya, værsgo. Ja, mange tak. Også tak for at være her. Det er dejligt. Det er både Grønland og Danmark, som bliver blandet, så det er dejligt for mig at se så mange kendte ansigter. Og så vil jeg sige, at overskriften er jo Grønland i verden 2050. Og jeg tænker sådan set, at allerede den dag i dag, der spiller Grønland en meget central rolle, og det kommer Grønland også til at gøre i 2050. Men det bliver også en rolle, hvor man står mere selvstændigt. Og det bliver også en rolle, hvor at den position, vi i virkeligheden har i dag, hvor vi har valgt rigsfællesskabet til, dengang at USA sagde, at de gerne vil købe Grønland, eller en tidligere præsident sagde det. Amerikanerne er kommet på banen, EU kommer også på banen med et konsulat. Det synes jeg sådan set er den ideelle situation for Grønland i forhold til at skabe vækst på den korte bane. Så tror jeg også, det bliver nogle af de samme samarbejdspartnere, der kommer at være i 2050, men jeg tror, det bliver en anden måde, og jeg tror også, det bliver et fokus, hvor det handler i høj grad om uddannelse, det handler om økonomi, og jeg er enig i de her betragtninger med, uanset hvor hurtigt man vil have, at Grønland skal bestemme noget mere selv, så uddannelse og det at skabe større selvbærende økonomi, det er afgørende for det grønlandske samfund. Jeg tror faktisk også, det er afgørende for rigsfællesskabet i forhold til at sikre, at man har en mere ligeværdig relation. Så det tror jeg sådan er kernen. Så er der jo rigtig mange af os, som også har hørt de her mange historier, eksperimentbørnene, juridisk faderløse, alle de her spiralkampagner, som også kører lige nu. Det påvirker også vores rigsfællesskab. Altså der er nogle mørke kapitler i historien, som vi også er nødt til at turde kigge i øjnene i fællesskab. Om det er en forsoning, der er brug for, om det er en sandhedskommission eller noget andet, det må vi jo tage en snak om, og det har vi også en snak om i Folketinget på fredag allerede. Så vi er jo nødt til både at sikre, hvad skal man sige, vi tør kigge på de lidt pænere, de ikke så pæne ting, men også at vi netop snakker erhvervsudvikling. Jeg synes, det er, altså, der skete rigtig meget, da du var statsminister. Jeg synes, der sker rigtig mange ting lige nu, som måske har meget fokus på noget symbolik. Vi har haft fokus på, at der skal laves et kontaktudvalg, men kontaktudvalget har ikke mødt hinanden endnu. Jeg synes, det er vigtigt, at vi kommer lidt mere i arbejdstøjet, og vi begynder også lidt at nytænke og netop sikre, at vi ikke bliver for firkantet i forhold til at sikre, at Grønlands økonomi skal blive stærkere, Danmark skal være med til at understøtte det. Og det er sådan set også noget, som skaber nogle muligheder både for grønlandske virksomheder og for danske virksomheder. Så der er egentlig rigtig meget at hente i fællesskab, sådan som jeg ser det. Tak, Aya. Martin Lidegaard. Ja, også en stor tak til invitationen herfra.
Vi mødes jo på et tidspunkt, hvor der er jordskælv ude i verden, sådan rent geopolitisk. Hele verdensbilledet flytter sig i de her uger. Jeg tænker selvfølgelig på krigen i Ukraine, men jeg tænker også på de efterdønninger, der er kommet i Europa, en helt ny sikkerhedspolitisk arkitektur, der tegner sig. Jeg tænker også på USA, et dybt splittet supermagt, som ikke er den samme, som vi kendte for 20 år siden. Og alt sammen indikerer for mig en ting, som jeg er fast overbevist om, og det er, at både Grønland og Færøerne og Danmark hver især på hver sin måde har alt at vinde ved at indgå i et styrket samarbejde i den nye geopolitiske virkelighed. Vi er alle sammen 3 små lande i et frådende hav, og hvis vi skal have en stemme og en mulighed for at fremme en bæredygtig udvikling for alle folk i Arktis, for vores breddegrader, så har vi absolut større chancer for at gøre det sammen. Men det andet, jeg er sikker på, det er, at det kræver, at vi kommer til at gøre tingene på en anden måde. Det er helt åbenlyst en politisk dagsorden i Grønland. Det bør det også være i Danmark. Jeg tror, det er rigtigt, når Aya siger, at vi i Danmark kommer til på en eller anden måde at tage mere alvorligt, at der har været mørke kapitler i vores fælles forhistorie, og at Danmark bærer et særligt ansvar her. Den historie, der kører om spiralkampagnen i øjeblikket, ryster mig lige så meget, som jeg kan se, at det ryster grønlandske politikere og grønlandske borgere, at det her kunne foregå. Vi bliver jo nødt til at finde ud af, hvorfor og hvordan det er gået til. Men det er bare et eksempel. For jeg tror, at for at vi kan genopbygge den nødvendige tillid i fremtiden, og det er så måske det vigtigste budskab i dag, at når vi har kigget på fortiden sammen, bliver vi også nødt til at kigge fremad sammen. Og nøglen her må være at skabe et mere selvstændigt Grønland, og det starter med økonomien. Det starter med den erhvervspolitiske bæredygtige vækst. Alle har adresseret det i dag, men jeg er helt enig i dem, der siger, lad os så komme i gang. Lad os så få de investeringer, lad os få de initiativer, og jeg synes jo, det er oplagt at tage fat i den bæredygtige energi, vandkraftværk osv. Vi har nogle kompetencer i Danmark, der er også nogle kompetencer andre steder i Norden, og det er der, vi skal tage fat, og derfor er denne her konference også så velkommen. Mange tak. Jeg synes, det er rasende interessant, det som du siger, Martin, og som Aya er inde på, at fortiden kan faktisk stå i vejen for fremtiden stadigvæk. Jeg husker, jeg talte engang med den nuværende statsminister, Mette Frederiksen, som sagde til mig, at hun havde oplevet under sit første besøg i Grønland i 2016. Man lærer hurtigt, at når man taler med grønlænderne, så har de historien med ind i rummet. Så jeg vil lige spørge dig, Lars, bare lige inden vi går videre. Har du også den oplevelse, at fortiden står i vejen for den fælles fremtid? Stadigvæk. Det spiller i hvert fald en rolle, altså, og jeg er sådan set enig i, at det skal man kigge ind i. Jeg har selv en holdning til alle de her spørgsmål, at man skal passe på med i nutiden ikke at kloge sig på fortiden. Altså, det er jo ligesom at sætte sig ind i en tidsmaskine, hvis man forestiller sig, at man selv rykkede tilbage til slaveriet i Dansk Vestindien. Altså, hvordan ville man selv disponere? Og man skal i hvert fald vide, at hvis man er meget, meget optaget af at sige undskyld i nutiden, så må man også reflektere over, hvad det er for nogle undskyldninger, der skal gives i fremtiden. Altså, skal jeg passe på ikke at blive polemisk, ikke? Men man kan godt sige undskyld til nogle grønlandske børn, og hvad er det så for en dansk statsminister, der om 20 år skal sige undskyld til de danske børn i Syrien? Jeg synes, man skal tænke lidt over det. Så jeg tror måske, at vejen til, og det er jo også det, der sker i øjeblikket, jeg er meget glad for den satsning, der er i Danmarks Radio på at dykke ned i det her. Jeg tror i virkeligheden, at det handler om at opbygge noget viden i alle dele af rigsfællesskabet. Det er også derfor, jeg var så optaget af at få sat den her ressource af, altså nogle frie penge, som ikke var danske penge, men som var rigsfællesskabets penge. Altså hvor det både var Grønland, Færøerne og Danmark, der lagde penge ind i en fælles pulje, der blandt andet kunne bruges til forskningsprojekter, Ph.D.-afhandlinger, historieskrivning, ungdomsudveksling. Altså, fordi forudsætningen for, at vi kan komme videre sammen, det er jo, at vi kender hinanden. Og der må man bare sige, at det danske kendskab til Grønland er jo betydeligt mindre end det grønlandske kendskab til Danmark. Der er en ubalance der, ikke? Det kan man vist roligt sige.
lad os zoome lidt ind på den præcise dagsorden her i dag, og så sige, hvordan kunne man mere præcist udnytte det faktum, at Grønland og Danmark stadig hænger sammen for erhvervslivet, til erhvervslivets gavn. Hvad kan man gøre? Nu nævner du tanken om en udviklingspulje, en udviklingsråd eller nævn, men hvad skal man konkret fokusere på? Statsministeren var her for nylig og talte med Mutte om vandkraft. Jeg ved ikke, hvor meget konkret der kom ud af det, men der var i hvert fald en fælles dagsorden. Hvor er de fællesmængder, som man kan udnytte mere effektivt i et samarbejde mellem Grønland og Danmark? Hvor er fordelene for Grønlands erhvervsliv i det her rigsfællesskab? Helt konkret, Martin. Altså, jeg synes, der er et uopdyrket felt i at connecte Grønland mere til det europæiske marked. Jeg synes i øvrigt, at Lars' idé er spændende, og synes jeg godt, jeg er i hvert fald med til at diskutere videre. Men i forhold til det europæiske marked, der sker jo det i øjeblikket, på grund af udviklingen globalt, at Europa begynder at kigge lidt mere indad i den forstand, at man tænker, hvor afhængige kan vi være i alle mulige forsyningskæder af lande, vi egentlig ikke er så enige med politisk. Det vil sige, de vindmøller, vi bygger i dag, dem bygger vi jo med dele og værdikæder fra hele verden. Ønsker vi egentlig mere sikre værdikæder i fremtiden? Og her kan Grønland få, tror jeg, en ny rolle. Og nu bliver både grønlandsk og færøsk økonomi jo ramt direkte og indirekte af konflikten på grund af, at den eksport, man har til Rusland, bliver ramt. Kan vi erstatte den med noget europæisk eksport? Altså der synes jeg, der er et uopdaget felt, og hvor jeg tror, der står rigtig mange gode kollegaer i EU og virksomheder i EU og gerne vil være med. Men det kræver noget initiativ. De kender ikke Grønland. Det er svært klima i bogstaveligste forstand at komme op til, og det kræver, at både grønlænderne og jeg tror også danske virksomheder og investorer måske joiner hinanden og prøver at få hævet dem op. Ja. Hvis jeg gerne må komme med en opfordring og se lidt fremad. Hvis 90% af vores udenrigspolitik havde fokus på erhvervspolitik og handelspolitik, så tror jeg, vi vil stå et andet sted i 2050. Jeg tror, vi er nødt til at snakke meget mere om, både hvad gør vi for os selv, fordi det interessante er jo sådan set, at på hjemtagende områder, og erhvervsområdet er jo hjemtaget, der har vi jo mulighed for at spille en rolle selv, også når vi snakker udenrigspolitik, selvfølgelig i koordination med Danmark og danske myndigheder. Men langt hen ad vejen kan vi jo sådan set godt indgå frihandelsaftaler, handelsaftaler, og være med til at opbygge markeder rundt omkring. Jo, og der var Vivian Motzfeldt var jo meget præcis i sin omtale netop af flere handelsaftaler som et meget præcist mål for naalakkersuisut. Så det er jo på dagsordenen. Hvad kan man gøre? Hvad kan man bede mere om? Hvad kan man opfordre de danske myndigheder, den danske regering, de danske politikere til at gøre for at konkretisere og skabe kontante fordele for det grønlandske erhvervsliv? Det handler jo rigtig meget om økonomisk diplomati. Det handler om at bruge de muligheder, som der allerede er i Udenrigsministeriet. Trade Council, som er rundt omkring i verden og promoverer Danmark, kunne også lige så godt i højere grad promovere Grønland og Færøerne. Vækstfonden, Eksportkreditfonden. Altså der er masser af muligheder i virkeligheden inden for det udenrigspolitiske, men jeg tror også, det er en øvelse for os at begynde at tænke udenrigspolitik som erhvervspolitik og se en kobling imellem de to områder. Ja, for jeg tror for almindelige dødelige, som sidder måske med en mindre virksomhed i Sisimiut, der kan det være lidt svært at se, hvad pokker skal jeg bruge rigsfællesskabet til? Så jeg prøver at blive meget konkret her og sige, hvad er det egentlig? Altså er det finansiering? Er det samarbejde med danske virksomheder? Er det udviklingsfonde? Du var med til at skabe den pulje, Lars Løkke, som i øjeblikket bliver udmøntet i forskellige støtte til erhvervsvirksomheder. Er det mere af den slags? Eller hvor er det, vi skal finde fordelene? Hvor er det, vi kan intensivere samarbejdet i rigsfællesskabet? Helt konkret, Lars. Jamen altså, det tror jeg er ved at skabe et eller andet form for fælles forum. Altså, nu skal jeg passe på, at jeg ikke bliver for direkte her, men jeg er jo ikke et sted mere, hvor jeg behøver måske at tage så mange hensyn. Endelig. Men jeg havde jo selv en følelse af, da jeg var statsminister, at jeg jagtog det ene regeringsgrundlag i Grønland efter det andet, der talte om en erhvervsudviklingsfond, et større dansk engagement i infrastrukturudvikling i Grønland, etc. Hvert år, når vi havde den store rigsfællesskabsdebat i Folketinget, så
så forsøgte jeg i talesætte det og sagde, at det er klart, at hvis der kommer en henvendelse fra Grønland, så står Danmark åben. Der kom ikke nogen henvendelse. Altså jeg kunne læse i aviserne, at der var en debat i Grønland, og man ville have et større dansk engagement, men der kom aldrig en henvendelse. Og jeg havde, for at sige det lige ud, nærmest en følelse af, at jeg skulle stoppe milliarderne ned i munden på Grønland i forhold til det med lufthavn. At man nærmest skulle slå døren ind og sige, vi vil gerne engagere os. Og det er der, hvor jeg taler om den her berøringsangst, altså hvor vi fra dansk side måske på grund af historikken, på grund af et helt åbenlyst forskelligt perspektiv i, hvad skal der ske med rigsfællesskabet på den lange bane, er alt for tilbageholdende med at engagere os. Jeg har selv det take på det, at uanset om man går efter en Grønlands total frigørelse og statsdannelse eller ej, så skal man det samme sted hen. Der skal simpelthen en udvikling, der skal bærekraft til. Og det er også en dansk interesse. Også selvom Grønland så på et tidspunkt, når projektet er lykkedes, sagde tak for samarbejdet og farvel og tak. Ingen kan heller vide, hvad der sker. Altså fordi hvis man forfølger det spor i fællesskab og får et mere robust Grønland, så kan det sådan set også godt være, at man i Grønland på sigt altså at vælge at have en anden stillingtagen til det her kildende spørgsmål. Så min holdning er totalt dansk engagement. Og jeg synes, at alle danske instrumenter frit skal stilles til rådighed for Grønland og Færøerne, uagtet om det ligesom formalistisk er på den ene eller anden side af hjemtagende områder. Det vil sige EKF, Vækstfond, vores ambassadestruktur, etc. Og jeg tror på, at samtale fremmer forståelsen, og hvis flere erhvervsledere mødte hinanden og fik et indblik i, som Martin også er inde på, for eksempel det europæiske perspektiv, jeg nævnte også selv, altså det globalisering, paratheden til at betale en sikkerhedspræmie for at blive forsynet fra et politisk nærområde. Hvis flere fik et indblik i det, så vokser der også projekter frem. Det er jo ikke os, der politisk kan sidde og pege på, hvor er det erhvervsmæssige, bæredygtige potentiale. Det skal erhvervslivet, men det kræver, at der er en ramme. Ikke? Og det er jo derfor den her sådan lidt løse tanke om, burde man i virkeligheden ved siden af rigsfællesskabet og den her sådan formalistiske snak om, at det på den ene eller anden side af hjemtagende områder, skaber altså et eller andet fælles forum, som sådan set bare havde den ambition at sige, nu skal vi få alle dele af rigsfællesskabet til at blomstre maksimalt ude i verden, altså handelspolitisk. Ikke? Ja. Da jeg kom i Folketinget for cirka 7 år siden, så kan jeg huske, at det var sådan lidt uklart for mig, om det var Grønland eller Danmark, der havde ansvaret. Og min oplevelse er lidt, at Danmark sidder lidt og venter på Grønland, og Grønland sidder lidt og venter på Danmark. Præcis. Og imens så sker der i virkeligheden ikke rigtig noget. Det jeg er nået frem til, det er, at det er Grønland, der har ansvaret. Det er Grønland, der har interesserne i at udvikle erhvervsområdet. Det er Grønland, der ved, hvad for en retning vi gerne vil gå i. Og hvis jeg skal prøve sådan lidt at udfordre på de tal, altså hvis man kigger på 95% af eksporten er fra fiskeriet i dag. Tænk, hvis det var 50% i fremtiden. Tænk, hvis det var 20% fra miner, 20% fra turisme og måske 10% fra noget grøn energi. Bare for lidt at udfordre. Altså der mangler både en erhvervspolitisk strategi, som ikke skal tage alt for lang tid at få lavet. Vi mangler selvfølgelig at få lavet den her udenrigspolitiske strategi, som jeg ved allerede er i gang. Og det haster. Og det er jeg bare nødt til at sige, og det er Grønland, der skal sige, hvad er det for en retning, vi gerne vil have. For så kan investorer komme, så kan virksomheder komme, også i Grønland, og sige, okay, det er det, man ønsker rent politisk. Så der mangler i virkeligheden, at vi sådan helt overordnet får lagt linjen, og at Grønland tager den rolle på sig. Og så selvfølgelig, at Grønland samarbejder med Danmark og snakker med Danmark, og at Danmark også på nogle områder giver lidt mere plads. Men jeg synes egentlig også, at hvad skal man sige, at det er egentlig bedre end sit ry, det samarbejde, som jeg oplever i dagligdagen. Jeg synes egentlig, det kan godt være, at man nogle gange skal slå lidt i bordet, det kan godt være, at det tager lidt tid nogle gange, men min oplevelse er faktisk, at når Grønland er klar i spyttet om, hvad det er, vi gerne vil, så bliver det også lyttet. Det kan være, det tager lidt tid, men der bliver faktisk lyttet i Danmark. Du må lige uddybe det, når du siger, at du ser gerne, at Danmark giver lidt mere plads. Hvad betyder det helt konkret? Jamen det betyder, at man ikke er bange for, at Grønland skal udvikle sin økonomi, udvikle sin erhvervsområde, fordi det faktisk skal være med til at sikre, at vi går fra en lidt ulige relation til en mere ligeværdig relation. Er der mennesker i det politiske liv i Danmark, som er bange for det? Ja, det synes jeg, at det kommer an på, hvem der sidder i, for bordenden. Og jeg synes på mange måder, så kan man sige sådan rent ideologisk, at det jo mening, når vi snakkede erhvervspolitik, og at det var noget som en blå blok for eksempel, og en blå regering, synes giver rigtig god mening.
Nu er det Grønland, der har fokus meget mere på det grønne, og det synes jeg er super godt. Og nu fokuserer man så på noget erhvervssamarbejde på det her område. Ikke? Men vi er jo nødt til at brede paletten ud, og det er jo noget, som Grønland skal gøre. Vi er nødt til at stå på et bredere fundament, kan man sige, rent økonomisk. Fordi at når de internationale priser på fisk og rejer for eksempel går op og ned, så er det jo enormt sårbart i forhold til den grønlandske økonomi. Så vi skal ligesom have diversificeret vores økonomi, og det skal Danmark også hjælpe til med. Martin, du beder om ordet. Jamen, hvis man skal være meget konkret, så som flere har nævnt allerede, altså jeg tror ikke, man kan overvurdere betydningen af den nye lufthavn, der kommer i den her by. Også fordi der jo kommer flere selskaber til at operere, det bliver nye priser, og det bliver ny tid. Der ligger jo en kæmpe mulighed for at åbne her for nye danske, nordiske, europæiske investeringer. Jeg besøgte Visit Greenland sidst jeg var her, og var ret opløftet over, så langt man egentlig er i at tænke planlægningen af det. Men det samme kunne vi gøre inden for en række andre områder, erhvervsområder. Der er kæmpe muligheder i det der. Samtidig med, at man i Europa er ved at få en helt ny sikkerhedspolitisk forståelse af, Arktis eksisterer. Det har man været ret lang tid om at opdage, skulle jeg helt sige, i Bruxelles. Nu har man opdaget det, og man er også godt klar over, at man er nødt til på en eller anden måde at være til stede, og at det, man kan i Europa, der man ikke er den store sikkerhedspolitiske bjørn, det er økonomi, det er handel, det er nye aftaler, hvor man vil have et sikkerhedspolitisk blik på det nu, i modsætning til for 5 år siden. Det åbner altså nogle muligheder her, som jeg klart mener, at kræver Grønland og Danmark og Færøerne i øvrigt sammen løfter ned i Bruxelles og siger, det er nogle forslag, vi har. Vi skal også give noget. Der er ikke noget, der er gratis her i verden, men vi kunne måske få nogle mere favorable handelsaftaler, fiskeriaftaler osv., hvis vi også er klar til at åbne lidt op for mulighederne her. Det er blevet nævnt flere gange, også af Vivian Motzfeldt og Mute, at Grønland har jo fået på relativt kort tid en meget præcis dagsorden, hvor man siger nej til olie og gas i Grønland. Der er lagt låg på det, nej til uran, og til gengæld satser benhårdt på at bidrage til udvikling af de grønne energiformer i bred forstand. Senest ved denne her fremlæggelse af vandkraftpotentialerne for det internationale samfund på en Brint-konference. Det er en meget udtalt dagsorden. Der bliver investeret meget politisk kraft og energi her i Nuuk i den dagsorden. Hvad kan Danmark bidrage med? Hvorfor er det en fordel i den her sammenhæng, at rigsfællesskabet stadig er den ramme, tingene foregår i? Lars Løkke. Jamen altså, for det første har vi jo nogle, hvis man lader være med at kigge på Danmark bare som en myndighed, så man bare siger, at Danmark som land har en masse kompetencer, som er gefundens fristen i forhold til den her udvikling i Grønland. Så har vi muligheden for, hvis vi slår vores bælter sammen, at række længere ud i forhold til at opbygge strategiske, både politiske og kommercielle relationer, hvis ikke det er noget, som Grønland bare går og arbejder med selv, ud fra den her opfattelse af, at nu er det hjemtaget, og det er vores, og det klarer vi selv. Og det er der, hvor jeg synes, der er brug for det her lidt sådan mere åbne mindset i forhold til at bane vejen for den her udvikling. For jeg tror, at Aya har ret i, at der findes også i visse danske politiske miljøer den her attitude, der hedder, hvis vi skal engagere os ud over det, vi behøver formelt, så skal I lige sige til os, at I sværger evigt troskab til Dannebrog, indtil solen brænder ud. Ikke? Det skal I lige sige. Ikke? Og det dur jo ikke. Og det findes også i et spejlbillede. Altså, det bliver jeg nødt til at sige. Undskyld, jeg vil lige fastholde det der, for det er jo sindssygt interessant. Og nu træder jeg lidt i det, fordi det er så spændende, det du siger det. Danmarks tidligere statsminister har den oplevelse, ligesom Aaja Chemnitz, at der er stadig aktører i det danske politiske centrum, der siger, I skal lige sværge troskab i 100 år mere. Så vil vi godt være med. Er det stadig sådan? Jeg synes, det ligger sådan under overfladen, men jeg synes også, det ligger i et spejlbillede, hvis jeg må være fri, som er sådan noget med, at vi skal lige have taget stilling til, altså forfatningskommission og statsliggørelse, og I skal acceptere, og vi skal også lave en forhåndsaftale om, at bloktilskuddet skal fases ud over en lang periode, for vi kan, altså. Og jeg har det billede, at det er jo ligesom et ægteskab, altså, hvor den ene part konstant går og siger, jeg har en plan om, at jeg vil skilles.
Og så siger den anden, det skal vi ikke snakke om. Altså, du ved, og hvad er det for et ægteskab, der udvikler sig? Altså, hvis det eneste tema, der ligesom er mellem parterne, det er sådan en løbende overvejelse om, måske var det bedre, hvis det ikke var sammen. Og derfor har jeg bare det sådan pragmatiske syn, at jeg har kæmpe respekt for den kraft, der er iboende i hvert folk, en hver nation, om at komme op og stå på egne ben. Kæmpe respekt, og der er måske også meget, meget præget af min færøske relation. Men man må lægge det til side og så sige, hvis det er den ambition, man har, så skal man udvikle sig, så skal man blive økonomisk bæredygtig. Og det har vi også en dansk interesse i. Fordi hvis den dag måtte komme, er det altså en fordel at have et Grønland, der kan klare sig uden et bloktilskud, der fylder mere end 50% af de offentlige udgifter i Grønland. Ikke? Altså det vil gøre skilsmissen noget enklere, hvis man nåede dertil. Og derfor synes jeg bare, at tiden var kommet, hvor vi skulle engageres i at få skabt mest mulig udvikling i Grønland. Og så kan det godt være, at det er med et forskelligt perspektiv. Men det vil være til det bedste for vores mennesker. Altså. Og så tror jeg faktisk også på, at hvis man har sådan et forløb, som jo kalder på et større engagement, også mellemfolkeligt engagement og erhvervsmæssigt engagement, så kan det i virkeligheden også være, det måske har min egen taktiske overvejelse, at så vil der også, altså når vi kommer 50 år ud i fremtiden, måske være et andet syn på, hvad er det for en relation, vi skal have. Og selvom den blødgøres formalistisk, så vil det stadigvæk være en varm menneskelig relation, fordi vi er så interconnected på det tidspunkt. Det er sådan, jeg ser på det. Martin? Jeg tænker jo meget som Lars, og er derfor også helt enig i alt det, han har sagt. Men jeg er også dansker, og jeg er født ud af den samme politiske tradition og den samme generation som Lars. Og jeg er helt sikker på, at det der er vejen frem, og jeg håber selvfølgelig også, at det så kunne føre til, at Grønland, det er ligesom jeg oplever diskussionen her på Færøerne, hvor man næsten er helt økonomisk selvstændig, har fået en anden karakter nu. Et større BNP end i Danmark per indbygger. Større BNP end i Danmark per indbygger osv. Vil få det. Men jeg har det da også sådan, at hvis det måtte føre til den modsatte konklusion, nemlig at man ønsker at gøre sig mere fri, eller helt selvstændig stat, så må det selvfølgelig være sådan. By the end of the day skal vi ikke tvinge Grønland til noget, men det er den vej, det går. Jeg kan bare, nu lige gentage det her, så fordi jeg kan også godt lytte mig til, hvad det er for en politisk debat, der foregår i Grønland. Og det bliver vi jo nødt til at tage ind i Danmark. Og der er fortid med i rummet, for at bruge Mette Frederiksens ord. Og det kan være, altså, jeg har det helt med undskyldninger, som Lars har det. Det er meget lettere at give, altså, han har sagt for noget, der skete for 50 år siden, end det er for at gøre noget ved problemerne i dag, og alt det der. Men når det er sagt, så er der jo foregået nogle ting, som der også ryster mig, som dukker op, altså ingen i Danmark har ane foregik, og som jeg godt forstår, og som jeg tror, vi har brug for et grønlandsk bud på. Hvad skal der til for at kunne komme dertil, hvor vi kan genfinde tilliden til hinanden? Og der hører jeg, at der skal et eller andet til. Og det mener jeg, der må være en eller anden dansk åbenhed overfor, fordi vores ønske er så at kunne kigge fremad også. Og den dobbelthed er jeg i hvert fald klar til. Lars? Jeg vil sige, det er jeg sådan set enig i. Bare man ikke får brugt al sin energi på det, og så glemmer nutidens problemer. Ikke? Altså nu har vi en aktuel sag, der handler om, at der er en betydelig overhyppighed med hensyn til tvangsfjernelser i Danmark i grønlandske familier. Ikke? Altså det er faktor 7 eller sådan noget. Ikke? Og som måske også skyldes, at de metodeapparater, man bruger, når man vurderer forældreegnethed og sådan noget, de er båret af danske kulturer. Det er ligesom danske normer, der er lagt ind. Altså, og det er jo i virkeligheden udtryk for en skandale, som hvis man lader den ligge og først kigger på den om 20 år, så skal vi sidde og kigge på den, sådan som man nu ser på det her med spiralsagen. Ikke? Altså, så for mig er det jo ikke et enten eller, det er et både og jeg synes bare, at det skal være med, altså man skal tage historien med, og så bruge den meget aktivt der, hvor vi altså stadigvæk er i gang med i virkeligheden at skrive noget, der kan blive mørke kapitler. Ikke? Og det er det her et eksempel på. Det er jo vældig interessant. Altså, jeg talte om vedvarende energi. Ja, undskyld, du taler vi jo tvangsfjernelse. Og vi, jamen altså, der ligger sådan set bare en observation her. Det er også imod en tvangsfjernelse af Grønland, som når Trump kommer og siger, at vi køber det bare. Ikke? Ja, præcis. Ja. Men må jeg ikke sige, at hvis man gik udenfor og spurgte folk, om det allerførste, der lå dem på sinde, om det var selvstændighed, så tror jeg ikke, at det er det, det handler om. Og det interessante er jo sådan set, at den måde, det grønlandske valg blev beskrevet på sidste gang til Inatsisartut i Danmark, det var et valg om selvstændighed, det var et valg om alle mulige ting, som man tillagde det på en eller anden måde.
men i virkeligheden så handlede det både om uran, og det handlede om at sikre bedre velfærd. Så hele den her debat bliver jo på en eller anden måde også lidt afkoblet fra den virkelighed, som folk lever i. Og jeg er nødt til at sige, at jeg er dybt bekymret for socialområdet, som er i knæ. Det ved vi, det er. Og vi har engageret os også fra Folketinget. Sundhedsvæsenet er også i knæ, og det begynder at gå endnu mere ned ad bakke. Det tror jeg også, vi kommer til at høre i morgen. Et uddannelsesvæsen, vi ved, der er i knæ, men som vi ikke rigtig taler om. De 3 ting, det er kernen i et samfund. Og for altså som arbejdsgiver, for et erhvervsliv, der handler det i høj grad om at agere i et velfungerende velfærdssamfund. Ja. Så de 2 ting er gensidigt afhængige af hinanden, hvis I spørger mig. Hvis vi skal skabe noget vækst, så er vi også nødt til både at skabe et stærkt samfund, og selvfølgelig nogle stærke rammer for erhvervslivet. Martin, det sidste her. Jeg har et Ja, sidste det er helt tema, kort, vi også svarer aldrig på et spørgsmål med den vedvarende energi. Kompetencerne er der, investorerne er der, naturforholdene er der. Men for lige at koble til det, Aya sagde til sidst, arbejdskraften, ved alle, der sidder i det her lokale, er at skilleshælen både i forhold til vækst i Danmark, i øvrigt også, i Grønland, men også i Danmark. Så hvis det nogensinde skal lykkes denne her gang at lave et eventyr på vedvarende energi i Grønland, så bliver den første opgave, tror jeg, at kigge på, hvordan sikrer man det kritiske antal medarbejdere fra Grønland. Det er jo hele ideen for at skabe arbejdspladser og vækst heroppe, men også sikre tilstrækkelige folk, der kan være med, for det er stort det her. Altså at bygge sådan noget er jo kæmpestort. Og hvordan sikrer man muligheder og vilkår. Der kan jeg ikke lade være med at tænke på, det er egentlig derfor, jeg lige bad om ordet. Ikke? Altså, vi har også, apropos ting, der ligger og lumrer, ikke? Altså vi har mellem 10 og 15.000 grønlændere boende i Danmark. Nogle af dem højt specialiserede borgere på arbejdsmarkedet, andre ikke. Der ligger noget, man kunne tage fat i meget mere systematisk, end vi gør i dag. Også i forhold til at skabe arbejdskraft, både i Danmark, men sådan set også i Grønland på lidt længere sigt. Mange tak. Nu bliver det svært, fordi jeg vil gerne bede jer om at tale om politisk ledelse. Det har I alle sammen været en del af på forskellig vis. I har haft politisk ansvar i mange år, alle 3. Hvad skal der til i Grønland og i rigsfællesskabet? Vi har været inde på det, et bedre tillid osv., men jeg vil prøve, om I kan blive en lille smule mere konkrete. Politisk ledelse, hvad skal de politiske ledere gøre for at skabe, hvad skal man sige, den tillid i erhvervslivet, den kontakt til erhvervslivet, der er nødvendig for at skabe vækst her i Grønland? Helt konkret, hvad kan man forestille sig? Hvad er næste skridt? Aya? Jeg synes, der er 2 overskrifter, der sådan, presser sig på. Det ene det er stabilitet, det andet er troværdighed. Det er super vigtigt. Og jeg vil sige lige den der krølle også med krigen i Ukraine, der er brug for stabil ledelse. Det er min oplevelse. Der er brug for en sikker hånd i forhold til at lede verden generelt, og det gælder også i rigsfællesskabet, det gælder også i Grønland i høj grad. Jeg tror, det handler om dels at sikre anerkendelse. Vi er 3 lande, 3 sprog, 3 kulturer, 3 identiteter. Det tror jeg er et udgangspunkt, der handler om, at vi er forskellige, og det anerkender vi, men vi vil gerne samarbejde inden for de rammer, der er, som tingene er lige nu. Og så ligesom få det bedste ud af det. Jeg synes, der er mange forskellige fora. Noget af det, vi prøver at arbejde på, det er, at de 3 parlamenter samarbejder lidt mere. Så en ting er jo, at regeringerne samarbejder, men noget andet er jo også, at vi på parlamentarisk niveau kan være med til at sikre, at Inatsisartut og Folketinget kommer lidt tættere på hinanden. Og der er jeg helt sikker på, at der opstår nogle nye idéer, nogle nye tanker til, hvordan vi kan samarbejde. Ja, og inden jeg giver Lars ordet, så vil jeg sige, at nu har vi den luksus, at vi har nogle få minutter, inden vi skal holde kaffepause, hvor der er luft til et par spørgsmål. Så skulle der være nogen i salen, der har lyst til at stille et spørgsmål, så rejser I bare hånden, og så kommer der en mikrofon løbende hen til jer. Så det er bare at rejse hånden, indtil jeg får øje på den, og så får I ordet. Men lige nu er det dig, Lars. Nå, så tror jeg, vil sige, at kodeordet det er nok ærlighed, altså i forhold til sin befolkning, eller både Grønland og Danmark. Altså ærlighed i forhold til at sige, hvad er det for et potentiale, vi har, men hvad er det også for udfordringer, vi har. Og der er ved Gud masser af udfordringer i Grønland, når vi taler uddannelsesniveau, når vi taler socialområde. Og det er jo der, hvor man skal passe på, at man ikke falder i den fælde, hvor man kan afmontere dagens problemer ved at henvise til fortiden og sige, det er også nogle andres skyld, men at man tager det på sig. Og det gælder også på den anden side
og det handler som det der med, hvad ved vi om Grønland? For jeg har jo også mødt folk, der siger, hvorfor skal vi bruge danske skatteborgerpenge på at lave lufthavn i Grønland? De der mennesker, de vil jo helst se vores hæl og ikke vores tog, ikke? Og det er jo der, hvor historien også kommer ind, fordi for mig, så er det der ekstraordinære danske engagement, udover det, vi formalistisk er nødt til, det hviler jo både på, at vi har et historisk ansvar, altså at vi på godt og ondt har sat nogle fodaftryk i Grønland, og vi kan ikke være lige stolte af det hele. Det forpligter os også på at hjælpe Grønland videre. Også hvis Grønland på et tidspunkt vælger en anden vej, end den vi sådan set fra Skanderborg synes, de skulle vælge, uden i øvrigt at vide en kæft om, hvad der foregår i Nuuk, ikke? Så det er jo der, hvor der så er brug for ærlighed i en dansk politisk kontekst, altså hvor danske politikere siger, jamen vi har et ansvar, der rækker længere end det formelle, givet historien. Men tror du, der er almindelig forståelse for det synspunkt i Folketinget i dag? Ja, jeg synes, der er kommet en bredere forståelse. Altså helt ærligt, da jeg kom i Folketinget, der var de nordatlantiske medlemmer nogen, der sad ude på en sidelinje, eller var inkorporeret i partierne, og kunne få måske lidt indflydelse via det parti, de sad i. Vi indførte selv, da jeg var statsminister, den tradition, hvor vi inviterede de nordatlantiske mandater med ind i finanslovsforhandlingerne. Vi har sat ressourcer af, også på områder, hvor vi egentlig kunne sige, at det er slet ikke et dansk anliggende. Altså, så hvis man bare ville ligesom gemme sig bag lovgivningen, så må man sige, det der, det har I hjemtaget, det må I selv ligge og rode med. Så der er kommet en anden åbenhed i det danske parlament. Og jeg er helt sikker på, at jo flere danskere, der får et personligt kendskab til Grønland, det gælder også Færøerne. Det er derfor, jeg er så optaget af det her med den mellemfolkelige forståelse og udveksling, og har svært ved at forstå, at danske gymnasieelever, de skal ud i hele verden, ikke? Men de skal aldrig til Tórshavn eller Nuuk. Altså, at jo flere danskere, der får den her oplevelse ind under huden, altså jo større engagement kommer. Altså, it is as simple as that. Det tror jeg virkelig meget på. Prøv at høre, der er sket vildt meget. Jeg har aldrig troet, jeg skulle takke Donald Trump for noget. Men han har jo løftet både debatten i Grønland og i Danmark, og også nuanceret den. Altså, de møder... Jeg bidrager til at nuancere. Ja, det er nok mere præcis, ikke? Og men altså, vi er ikke give mig ret i, at de drøftelser, vi har i udenrigspolitisk nævn, de er fortrolige, ikke? Men da jeg fik den post der som formand, der troede jeg sådan lidt, jeg siger 6 møder om året, og en kransekage, det ser godt ud på CV'et, ikke? Det er jo ændret fundamentalt karakter. Altså, der er jo substans i de drøftelser nu, ikke? Og aldrig nogen grænsegæld. Og aldrig nogen grænsegæld, nej. Ja. Det gør vi noget ved. Og vi har jo lavet en aftale om at skulle mødes nu med det grønlandske og færøske udenrigsudvalg. Det er fuldstændig ligesom med rigsfællesskabsmødet osv. Det, jeg vil sige omkring, hvad der skal til i politisk ledelse, man skal altid passe på med at gøre sig klog på, hvad god politisk ledelse er i andre lande. Men i Danmark, vil jeg sige, der diskuterer vi meget tillid. Og vi diskuterer meget af det, vi har snakket om tillid mellem Grønland og Danmark i dag, men det handler også om tillid mellem den private sektor og den offentlige sektor. Det handler om, at der bliver opsat nogle rammer, der er gennemskuelige fra dem, der regulerer, og at dem, der bliver reguleret, kan se sig selv i det, men også er klar over, at hvis man har den dialog, føler der er et ansvar med. Det var det, som Muti var inde på med, at man laver en vækst for hele samfundet, og ikke bare for sin virksomhed, men så skylder politikerne jo også at levere nogle klare rammer. Og den dialog har vi ret, det vil sige direkte i Danmark i øjeblikket, fordi vi ved godt, at vi skal igennem nogle kæmpe forandringer i vores energiforsyning, i vores sikkerhedspolitik, på alle mulige niveauer. Og den der forståelse af, at det offentlige og private har hver sin rolle og bliver nødt til at have tillid til hinanden og have den dialog, det gætter jeg på også gælder heroppe. Men Martin, nu siger jeg bare, altså det allervigtigste her i samfundet, fiskeriet, har man bedt en meget omfattende kommission om at udarbejde et responsum om, før man træffer politisk beslutning. Erhvervet er i den grad blevet hørt i årevis. Hvad skulle man ellers gøre? Jeg vil sige, på side nummer 1 i enhver dansk politikers bog står der, bland dig ikke i grønlandsk fiskeripolitik. Og den tror jeg vil henholde mig til her. Vi har et spørgsmål på bagerste række, og hvis I vil gøre det på den måde, at I starter med at sige jeres navn, stiller et kort, koncist spørgsmål og præciserer, hvem der skal svare på det. En af de 3. Værsgo. Ja, det er Gert Mulvad fra Grønlands Forskningsråd. Der gives fælles penge til Ph.D.-studerende, danske og grønlandske penge.
Grønland har hen mod 30 Ph.D.-studerende, så det er slet ikke så dårligt med uddannelse på det højeste niveau. Jeg så i øvrigt også, at Har du det præcise spørgsmål, Gert? Ja, det er præcis, hvordan vi kan komme videre med det. Også i forhold til samarbejdet omkring erhvervet, hvor vi har indgået et samarbejde med Grønlandsbanken og med Royal Greenland om erhvervs-PhD'er. Så der er et potentiale mellem Danmark og Grønland, mellem forskning og erhverv, som er vigtigt at udvikle. Og der har Grønland lige investeret 220 millioner kroner i et nyt forskningsskib. Færøerne har i det også. Så hvad er Så der spørgsmålet? er virkelig noget at arbejde sammen om. Så det er egentlig lidt at fortsætte nogle af de kommentarer, I havde på samarbejdet på vidensdelen i forhold til erhverv. Og det kan godt være, at Lars kan flette lidt videre på det, du nævnte omkring samarbejde mellem Danmark og Grønland. Tak skal du have, Gert. Har du lyst til det? Gerne, men det vil jo ikke være svar på noget spørgsmål, fordi vi er jo sådan ret meget på linje. Altså, jamen, helt ærligt, jeg sidder jo heller ikke her i dag, og altså, jeg er ret optimistisk. Jeg synes bare, at der er basis for meget, meget mere, ikke? Og jeg jagter med glæde, at det løft, der også sker med universitetet og Ph.D. og sådan noget, så kan jeg jo se, at når vi taler grundskole, er der jo en kæmpe udfordring, ikke? Altså, halvdelen af en voksen befolkning, der ikke har andet og mere end folkeskolen, ikke? Og det er jo der, hvor jeg synes, at vi i Danmark måske skal lade være med at være så berøringsangste, altså, og ikke bare sige, skal vi så ikke samarbejde om det højt kvalificerede niveau, og så skal vi nok lade være med at sige noget om de udfordringer, der er i den grønlandske folkeskole. Altså, jeg synes, vi skal engagere os ligeværdigt i begge dele, og der er brug for et markant uddannelsesløft i det her samfund. Hvad der i øvrigt også er i Danmark, hvor vi har det samme problem, lidt mindre end i Grønland procentuelt, men det samme problem med, at ikke mindst drenge, og i Danmark er det vel hver femte eller noget sådan, og i Grønland er det nok noget flere, på en eller anden måde ret effektivt sættes af allerede fra barnsben, ikke? Og hvis ikke vi får løftet dem op og giver dem en faglighed, så de kan stå robust på arbejdsmarkedet, så får Grønland et problem, vi får også et problem i Danmark, ikke? Tak. Sidste tema. Det er jo sådan, at en af de søjler, som man her i Grønland ønsker, at økonomien skal hvile på i fremtiden, det er råstofsektoren. Der er store forhåbninger til mineindustrien. Vi skal i morgen høre om et stort konkret projekt, som er ganske tæt på realisering, meget langt mod nord. Det er et gennemgående tema i debatten i Grønland, har været det i årevis. Et tilbagevendende dilemma mellem Grønland og Danmark har været, hvornår bliver råstoffer til sikkerhedspolitik, sådan at kompetencen om at bestemme, hvem der må sælge og gøre ved, den bliver uklar. Er det et dansk issue, eller er det en grønlandsk sag? I kender alle problemstillingen. Lars måske bedre end nogen. Du har været med til at træffe beslutninger i denne her kontekst. Så lad os præcisere spørgsmålet på følgende vis. Har de nye omstændigheder med amerikanernes øgede engagement i Grønland og fokus på sikkerhedspolitikken i virkeligheden reelt gjort det umuligt for Grønland at engagere sig med kinesiske investorer i de grønlandske råstoffer? Er det blevet en reel umulighed? Lars Løkke Rasmussen. Okay, jeg sad og ventede. Jeg sad og glædede mig til Martins svar på det. Nej, jeg vil egentlig sige, måske tror jeg i virkeligheden, der er nogle ting her, der bliver lidt lettere, altså måske lidt på den hårde måde, ikke? Fordi grænsen mellem altså sikkerhedspolitik og energi og råstoffer og adgang til råstoffer og sådan noget, den kobling har jo været der hele tiden, og den er bare blevet tydeligere, sådan som de tektoniske plader flytter sig derude. Og konsekvensen af at træde ved siden af bliver også større, altså fordi der kommer ikke til, tror jeg, i den verden, vi ser ind i, at være det der frirum, hvor man kan disponere på en
set med Europas eller USA's øjne uhensigtsmæssig måde, og så samtidig forestille sig, at man har fri adgang på andre sektorer. Altså, men det skaber også den mulighed, vi har været inde på det begge to, Martin og jeg, at hvis der sker en eller anden form for regionalisering eller deglobalisering, så kommer der også en parathed til for at sikre sig selvforsyning, for eksempel i den europæiske teknologibranche, at betale en eller anden overpris for at afdække en eller anden sikkerhedsrisiko for ikke at være i lommen på nogle totalitære styre. Ikke? Så jeg tror sådan set, at hvis man tænker logisk over det i Nuuk, så vil man nå de samme konklusioner, som hvis man sad og tænkte logisk over det i Prins Jørgens Gård. Det, der er brug for, og det har vi så også taget skridt til, det er jo, at der så er brug for et fælles rum, hvor man kan dele de her overvejelser og de her analyser. Og der har der jo været for meget dansk hovmod, hvis man ser historisk på det. Ikke? Altså der har man siddet i Danmark og gjort sig sine sikkerhedspolitiske overvejelser, og så har man sagt, det er sådan her, det gælder. Og der er der jo brug for, at vi lukker Grønland og Færøerne meget mere ind i det rum. Så tror jeg faktisk også på, at hvis man sidder i det rum sammen, og deler en analyse om, hvad sker der ude i verden med et selvbevidst Kina, at USA der orienterer sig mod over Stillehavet med en despot i Kreml, så vil de der konflikter, de vil ikke være så tydelige. Altså man vil nå de samme logiske konklusioner. Det tror jeg relativt ret meget på. Ja. Og det vil nok ikke være at sige, at vi vender entydigt vores interesse mod Kina, for så antydet svaret på det spørgsmål. Ja. Altså verden er blevet mere sort-hvid, og særligt med krigen i Ukraine, det er meget, meget tydeligt. Og det betyder også, at det er blevet tydeligere, hvem vi samarbejder med, og hvad vi samarbejder med folk om. Det gælder også, når vi snakker om Rusland og Kina. Og jeg vil sige, at viden er magt. Det er det i høj grad også, når vi snakker udenrigspolitik. Det handler i høj grad om at sikre, at vi også er klædt på. Og lidt apropos det her med forskning, for jeg synes, forskning er super vigtigt for det grønlandske samfund, også set i et strategisk perspektiv. Vi er nødt til at vide meget mere om, hvordan Kina agerer rundt omkring i verden. Vi er nødt til at vide meget mere om Rusland, også i forhold til den her krig i Ukraine, og hvad det kommer til at betyde for samarbejdet i Arktis, også på den lange bane. Og derfor tror jeg i virkeligheden, at altså, hvad skal man sige, at det er blevet mere tydeligt, hvem man skal samarbejde med, og hvad man skal samarbejde med folk om. Noget af det, som jeg hørte her for nylig, jeg var i USA i Alaska, det var, at det amerikanske marked faktisk er ved at blive et af de største i forhold til fiskeri og rejer og skaldyr og sådan nogle ting. Og det synes jeg egentlig er ret interessant, fordi på mange måder kan man sige, at vi har jo talt rigtig meget om udenrigspolitik, også er eller sikkerhedspolitik i hvert fald, også er telekommunikation, det er også alle mulige andre ting. Så de der gråzoner kunne jeg jo egentlig godt have tænkt mig at putte ind i en boks og sige, okay, så ved vi, det er det her, hvor der er lidt sådan glidende overgang til, hvad det er, Danmark skal bestemme, og hvad det er, Grønland skal bestemme. Min oplevelse er bare, at verden er så kompleks, og verden bevæger sig så hurtigt, så vi kan ikke putte dem ind i den der boks. Og det er den der løbende dialog, der er så vigtig. Men det er også der, hvor der er mulighed for konflikter mellem Grønland og Danmark, fordi at Danmark i virkeligheden går ind og blander sig i noget, som vi traditionelt i hvert fald har set af vores område, og er det også på mange områder. Så det kræver jo den gode dialog, den ligeværdige dialog, også at Grønland får adgang til mere viden, både når vi snakker udenrigs- og sikkerhedspolitisk udvalg, som ikke får lige så mange oplysninger om, hvad der sker i forhold til Ukraine. Det bekymrer mig, fordi det er alle sammen med til, at vi træffer nogle beslutninger baseret på noget viden. Jeg fik afsat nogle penge. Jeg sad ikke med direkte i forskningsreserven, men via gode kollegaers samarbejde, og det er i virkeligheden helt fra Enhedslisten til Konservative, der fik vi afsat nogle penge til et center ude på Ilisimatusarfik, som netop har fokus på sikkerhedspolitik, udenrigspolitik. For det er super vigtigt for Grønland, at vi har nogle egne forskere, som udvikler noget viden og giver nogle anbefalinger og nogle rapporter, som kan klæde vores egne politikere på, set med grønlandske briller. Fordi når de laver rapporter, så er der meget fokus på det danske. Og sådan er det bare. Så det er jo det der med også at give plads og rum til den del i virkeligheden også, at Grønland skal blive klogere og træffe nogle klogere beslutninger i fremtiden. Tusind tak. Martin? En pointe bare. De dilemmaer, Grønland sidder med her, sidder vi også med i Danmark, bare på nogle andre områder. Sidder amerikanerne med, sidder tyskerne med, sidder franskmændene med. Men vi skal blive bedre til at tage de her diskussioner, når det brænder på. Det er ligesom inde på socialområdet, som Aya og Lars var inde på. Lige nu er Arktisk Råd suspenderet.
Det er jo et organ, som har haft kæmpe stor betydning for de oprindelige folk. Det har måske været der, hvor Arktisk Råd har haft sin største eksistensberettigelse, og heldigvis vil den parlamentariske forsamling nu fortsætte sit arbejde uden Rusland. Men hvad med forskningen? Hvad med miljøarbejdet osv.? Det er jo sådan et område, hvor jeg tænker, der er det deldymer vigtigt, og jeg håber, at den danske regering og den grønlandske regering taler sammen om, hvad er den rette position, og hvad er planen for, hvis det her trækker ud, hvad vi må frygte, det gør, i årevis med en frossen krig i Ukraine. Hvad så? Som et eksempel på, hvor vi stadigvæk godt kunne blive bedre, tror jeg, til at tale sammen, når sådan nogle ting her opstår. Mine damer og herrer, jeg kan røbe en hemmelighed. Der sidder en tidtager hernede, som holder os heroppe orienteret meget nøje om, hvordan tiden går. Og nu ved jeg, at tiden er gået, og vi skal have kaffe. Så det allervigtigste, jeg har at sige, det er, at jeg vil bede jer om at sidde ned på jeres stol igen kl. 10:55. Og inden I rejser jer, så vil jeg bede jer om at klappe af det her fabelagtige panel. Tusind tak, fordi I var her. Rigtig, rigtig, rigtig spændende. Vi starter igen 10:55.